Som læge skal man overveje hæmatologisk sygdom ved en patient, der fortæller om et eller flere af følgende symptomer. Det kan være recidiverende eller langvarige infektioner, lungebetændelse, der kommer igen og igen, eller en influenza, der trækker i langdrag. Den ene blærebetændelse efter den anden. Så er det det, vi kalder B-symptomer. Det er vægttab af en betydelig størrelse. Så er det nattesved, og så er det intermitterende feberepisoder, hvor patienten oplever at have feber uden samtidig at have symptomer på infektionen. Så er det anemisymptomer. Det kan være betydelig træthed, åndenød, hjertebanken, svimmelhed. Så er der symptomer på blødningstendens, altså næseblødninger, blod fra tandkødet, når patienten børster tænder, hudblødninger. Og så er der forstørrede lymfekirtler, som patienten måske har bemærket i forbindelse med en infektion. Eksempelvis forstørrede lymfekirtler på halsen i forbindelse med en tonsillitis. Men når infektionen er over, bliver de her lymfekirtler ved med at være der, og måske vokser og er uømme. Det er nogle af de symptomer, der gør, at man skal tænke hæmatologi. Når jeg så har modtaget en patient, som fortæller en eller flere af de symptomer, jeg lige har gennemgået, og jeg får mistanken om hæmatologisk sygdom, skal jeg lave en objektiv undersøgelse, netop med fokus på hæmatologi. Der starter jeg med at kigge huden efter. Jeg lægger mærke til, om der er nogle petekier eller andre hudblødninger. Jeg lægger mærke til hudens farve. Er det en bleg patient som tegn på anemi? Eller er der nogle påfaldende indurerede områder? Det er det, jeg vil bemærke mig ved huden. Dernæst så kigger jeg patienten i munden. Jeg kigger efter, om der er tonsilsvulst eller asymmetri i svælget. Jeg kigger efter slimhinden. Er det en bleg slimhinde, eller er der petekier? Så skal jeg mærke efter forstørrede lymfekirtler. Der starter jeg med at mærke langs occiput, submandibulært, langs sternocleidomastoideus, supra- og infraklavikulært, axillært, og inguinalt. Så mærker jeg efter splenomegali, og milten kan være så stor, at den fylder halvdelen af maven, så derfor så starter jeg altid undersøgelsen over i højre fossa. Jeg mærker ned, så beder patienten tage en dyb indånding, så at diafragma skubber milten ned, så kan jeg nemmere fange ned af miltpol. Ja, du puster ud igen. Ja. Og så bevæger jeg mig op mod venstre kurvatur. Det er jo den fokuserede objektive undersøgelse. Man skal naturligvis også lave en almindelig objektiv undersøgelse. Og det er så det samlede billede af anamnesen og den objektive undersøgelse, der gør, at jeg får mistanken i hæmatologisk sygdom og henviser patienten til videre udredning.